Hej, det er Sofia Amalie Rasmussen. Jeg har valgt spørgsmål 3. Bevis for sætning 4.1, at vores funktion f og x 1 over x bliver til f-mærke x er lige med minus 1 over x opløftet 2. Og det vil jeg bevise ved hjælp af tretrinsreglen. Vores AS, som sekantens hældning, er lige med delta y divideret med delta x, som kan skrives, at f x plus delta x minus f og x over delta x. Og med det indsatte tal kommer det til at hedde, at det er 1 over x plus delta x minus 1 over x divideret med delta x. Her er det vigtigt, at vi finder en fællesnævner. Og det gør vi ved at sige x gange med 1 og x plus delta x gange med 1 og så gange de her to med hinanden for at finde en fællesnævner. Og det kommer til at hedde x, og det var så en led, hvor vi reducerer x. Det bliver x minus parentes x plus delta x divideret med parentes x plus delta x parentes slut gange x. Nu har det en fællesnævner, og så kan det så divideres med delta x. Her skal vi så fjerne parentesen. Og det gør vi så herop. Så skal man til at hedde, altså de her to går ud med hinanden, de to x'er, og fortegnet herinde i midten bliver ligesom ændret. Så det kommer til at hedde minus delta x over parentes x plus delta x parentes slut gange x over delta x. Så her kan vi nu, der er endnu en regneregel, vi kan bruge. Det er ved at ligesom sætte den her ting herop ved at gange med hinanden. Det er en anden brøkregneregel. Så kommer vi til at hedde minus delta x over parentes x plus delta x gange x divideret med delta x. Så i stedet for det her skal stå hernede, så fjerner vi det her. Skal det blive ganget med delta x i stedet for. Så det er ligesom en ny ting. En ny regneregel. Herefter kan man så forkorte den her ved ligesom at sige, de her to går med hinanden. Så det kommer til at hedde minus 1 divideret med parentes x plus delta x gange med vores andet x. Og det her, det kan vi så i vores tredje del af tretrinsreglen sætte ind i vores limes. Så det hedder lim, hvor at vores delta x er gående mod 0. Altså den minus 1 parentes x plus delta x gange med x. Det er det samme som minus 1 divideret med x gange x. Da det her, det er gået med 0, så det regner vi for at være 0. Og det er det så det samme som minus 1 x i anden, fordi x gange x, det er x i anden. Så det her tal er vi nu kommet til. Så her har vi så bevist, at vi kan gå fra vores funktion f og x er lige med 1
x en del, og har en afledet, nu har den jo sådan en afledet funktion. F mærke x, som er lige med minus 1 over x i anden, som står lige her, som vi har fået ud af vores tretrinsregel. Slut.